vi har om verbalforfraser. På spansk er verbalforfraser temmelig almindelige. Man taler om verbalforfraser med infinitiv og verbalforfraser med gerundium. Først skal vi kigge på, hvordan man bruger verbalforfraser med infinitiv. Jeg vil bruge verbalforfraser ir, a plus infinitiv som eksempel. Det betyder skulle slash ville infinitivs betydning. Hvis man siger jeg vil købe en kjole, så skal man bøje verbet ir i første person ental, fordi eksemplet er jeg, og fordi sætningen står i nutid, hedder det voy. Sætningen kommer derfor til at se sådan ud. Voy a comprar un vestido. Det vil sige, man skal altså bøje verbet i tal, person og tid, og derefter anbringe infinitiv. Her har vi også et lille skema med verbalforfraser med infinitiv. Her kan man se verbalforfraserne, acaba de, og så plus infinitiv. Og herover kan man se, hvad det betyder. Nu skal vi kigge på, hvordan man bruger verbalforfraser med gerundium. Jeg vil bruge verbalforfrasen estar plus gerundium som eksempel. Det betyder være i gang med gerundiums betydning. Hvis man siger, børnene sidder og spiser, skal man bøje verbet i star i tredje person flertal. Fordi eksemplet er børnene, de, og fordi sætningen står i nutid, hedder det están. Sætningen kommer derfor til at se sådan her ud. Los niños están comiendo. Comiendo er gerundium, fordi det slutter på yendo. Det vil sige, man skal bøje verbet i tal, person og tid, og derefter anbringe gerundium. Her er et skema over verbalforfraser med gerundium. Nu kan I lige se på skemaet. Ej. Okay, kig på din telefon. Her er nogle øvelser, som I kan lave. Og I skal huske at kigge på skemaerne for de forrige slides. I kan sætte videoen på pause, så I kan læse.